Hej, mit navn er Brian. Du er landet på den danske brumbasse. Det er min kanal. Velkommen til. I dag har jeg tænkt mig, at vi skal kigge på den her. Hvad var det lige præcis, jeg havde her? Og hvad er det for noget? Og hvad var for, hvad var lige, hvorfor jeg købte den her? Jo. Det er fordi, at den kan noget, som den der ikke kan. Og det er sådan set det, vi skal kigge på i dag. Det skal vi kigge på nu. Skal vi kigge på det? Så kigger vi på det. Når vi så kigger på det, så kigger vi noget mere på det. Okay. Okay. Så hopper vi bare ind i videoen. Eller hopper ind i... Vi hopper ikke nogen steder, mand. Hopper ikke nogen steder. Vi gør bare noget. Kalibrere den her. Nulstille den her. Find ud af vægtpunktet på den her. Find ud af, hvor den her er i balance henne, og hvor den ikke er i balance henne. Det er sådan set det, vi skal kigge på. Så det gør vi bare. Jeg går i gang med den her. Kør den der på, ikke? Sådan der. Til det kamera derovre. Så den pinde hernede, den er faktisk for tung til det kamera her. Okay. Det viser sig åbenbart, når man får sådan noget nyt legetøj som det her, så skal man åbenbart ind på deres hjemmeside og have noget opdateringsapparat, noget firmware, som det også hedder. Så det er så lige det, jeg er gået i gang med. Jeg har så fundet ud af, at der både er noget til... Der er en app til telefonen, og der er et kalibreringssystem til PC'en, som gør, at det er meget nemmere at arbejde med. Så det kaster jeg mig lige ud i. Yay! Ja, det er jo ikke bare lige, åbenbart. Altid lige bare lige at kaste ud i. Altså bare... Så kører tingene. Nej. Opdateringer. Vigtige ting. Så man skal ind på Sennheisers hjemmeside, og så skal man have gang i noget derinde. Så skal lige se, hvad den gør ved den flade. Jeg kan huske, der var en flade. Der var et fladt kabel med. Men hvor er det henne? Kender I det der med, at man synes, det går så godt, så går det bare slet ikke godt alligevel, fordi det er noget rigtig skidt. Det er sådan, jeg har det lidt på tid til anden. Det er sådan set bare en USB, og så et overførselskabel. Jeg skulle have sådan et fladt kabel et eller andet sted. Har jeg mistet det? Eller har det aldrig været med? Er det noget, jeg piller mig ind? Hvis det er sådan en fladt kabel her den anden dag. Ah, god fri, Marvel. Åh, vent nu lige lidt. Ja, for filen af. Jeg vidste, det var dernede. Det lå under laderen. Ja, det siger vi selvfølgelig. Vi går ind på deres hjemmeside, så ser vi, hvad der sker. Kan du gå væk? Gør du? Goggle, hvor er du henne, min ven? Der var der. Frame 2. Hvad hedder det så? Så hedder det firmware. Download calibration upgrade to firmware into Soundtech. Så tager jeg den. Og så sætter vi lige så godt. Og så det bliver så godt. Ja. Så har jeg lige hoppet over på den anden her. Så gør det sådan, og det gør det sådan, og det gør det sådan. Og I kan selvfølgelig ikke se, hvad jeg laver. Men det er heller ikke vigtigt. Pointen er, at det her det skal egentlig bare gå stærkere. Tys mig, jeg har sådan en idé om. Det bliver en hurtig, nem, kort video. Det bliver pis godt. Jeg styrer på skidtet. God ej. Download.
har også lidt på fornemmelse, at man nok godt kan smide noget over til sin telefon, sådan, så den kommende applikation derpå også. Det går også virkelig meget. Og det er der sikkert. Jeg skal bare have den fundet først. Danmark! Okay. Burde den så ikke sige connect? Måske. Det kunne da være fint, hvis man lige fortalte en. Det er nu, du gerne må connecte mig. Så kan det bare være rigtig fint, fordi så ved jeg, hvad jeg skal. Ej, så flink var han ikke lige at fortælle mig den slags sammen. Og så skal vi have tændt for noget skidt. Jeg tror ikke, den skal gøre sådan her. Den supporter næsten alt, men der er nærmest ikke det, den ikke supporter, mand. Det er helt vildt. Crazy mother beep. Crazy mother beep. Hvis jeg kan gå på min telefon, så skulle jeg kunne gå ind og hente noget op der data. Så lad os se. Hvis vi nu går ind og så siger... det må jo for fint kunne lade sig gøre. Det tager noget tid åbenbart, længere end tiden jeg regnede med. 22 minutter af ingenting. Okay! Nej. Så er vi oppe på mobilers, Palle. Godt, lad os se. Så har vi smidt kamera på her. Okay. Jeg er altså ikke særlig glad for, at du bare bliver ved med at gøre det der. Så tror jeg faktisk, det lykkes. Jeg tror, at skis med dåse, det lykkes. Jeg skal bare se, hvad kan vi egentlig med appen her, så tror jeg. Der er timelapse mode. Fæ! Det kan jeg godt lide. Det har jeg faktisk drømt om. Og moving timelapse. That's crazy. Nej, hvor fedt. Sker der noget der? Kan I se noget? Er der nogen, der gør noget? Jeg kunne lige slukke den optagelse, for den her ikke. Den er ikke noget der. Der er sådan. Pan. Tilt. Jamen, den gør ingenting. Måske det er, fordi den er i lock mode. Det ved jeg så ikke. Først hvad den skal være forbundet til kameraet, så den ligesom kan gøre noget. Det er faktisk lidt... Jeg skal lige finde ud af, hvad den kan. Jeg skal lige finde ud af, hvad den kan, du. Reset. Jeg tror også, man kan meget. For helvede, det forstår jeg ikke. Så det er super fedt. Nej, det er ikke fedt. Nej, det er ikke fedt. Jeg har lidt på fornemmelsen, det er mest mobiltelefon, det her. Det er ikke... Wow, det havde jeg ikke set den kunne. Så er den der, saftsus. Men det var fordi, jeg kom til at pille ved det der, der hedder rul. Og når man piller ved det der rul der, så er det åbenbart tilt, og det er den ene og den anden vej. Så hvis du har et ujævnt terræn, du åbenbart skal optage i, så kan du lige stille den sådan. Det er bare smart. Boop. Der er så mange ting, der er smart ved den her, jeg forstår det slet ikke. Det, jeg skal bruge, det tror jeg, det kommer til at blive den der. Så kan man lige komme ind og sådan. Ikke helt ud, fordi den kan ikke klare det herude. Det begynder nemlig at komme ud i nogle vanskeligheder, hvor den ikke kan mærke vægten længere, eller finde ud af, hvad vej skal jeg pege. Samme har vi et problem herover også. Så der er lige nogle vinkler, man skal holde sig fra, hvor den kommer ud i en vakkelvogn situation. Men igen, det er også unormalt et eller andet sted, når man tænker på det. Man kan jo lige så godt bare stå foran den, mens man gør det, ikke? Men der er timelapse i, det kan jeg så godt lide, hvis jeg bare lige kan finde ud af det. Eller så er det bare mobilen. Det ved jeg ikke. Men det var vist bare det for mig, der vil vise jer forskellen på den her. Og jeg tror, det kom til at tage mig halvanden time eller to. Og det skulle bare være et lille kort video omkring, hvordan man satte to forskellige ting op. Og det er faktisk det samme, de gør. Det er billedstabilisering, men jeg er ikke super god til at bruge den her. Så derfor har jeg valgt at købe sådan en her, og det synes jeg bare, det er mega hyggeligt. Fordi den kan noget mere. Og jeg kunne nemlig godt tænke mig at lave sådan en panoramavideo. En timelapse mode eller et eller andet. Jeg tror, det var over det. Sikkert en glædelig tirsdag. Og det er nemlig tirsdag i dag. Klokken er 13:45. Der er cirka... Er det tre? Jeg tror, det er en klip, det er 20 minutter, og så er der to klip på en halv time, hvor den løber tør for køretid. Og så har jeg siddet over på min PC, det har jeg ikke optaget en ski af. Så det... I får lov til bare at se mig i en timelapse. Og så snakker jeg lige hurtigt her. Videoen er lavet, fordi du skulle se... Hvis du ikke havde forståelsen af, hvad det var, jeg havde købt her, hvad det er for en tingest, så er det simpelthen en, der stabiliserer billedet. Og det synes jeg er fedt. Så den skal jeg til at i gang med at bruge. Skal jeg bruge den til nogle forskellige projekter måske, og måske også bare bruge den til at hygge snakke lidt med jer en gang imellem. Så lige
Hvad siger du, siger du? Siger du noget spændende? Siger du noget vigtigt? Så er sagde noget, og sikker på, at du sagde noget vigtigt? Okay, så lyder det jo godt. Det er altid dejligt, men folk siger noget vigtigt. Se, det kan den ikke. Det kan ikke derude. For jævlen står også, mand. Jamen, så gør det, hvad jeg siger. Gør det, hvad jeg siger. Tak. Ostemad. Du gør mig ikke særlig glad, når du er en ostemad. Tak fordi du kiggede ind. Tak fordi du gad at sætte med. Og hold det nu flyvende. Og rigtig, rigtig god sommerferie, hvis du ikke kan få det endnu. Tror du har. Og til det der, jeg kan få det endnu, så god sommerferie. Jeg overvejer faktisk selv at gå på sommerferie. Altså sådan for alvor sommerferie. Så jeg faktisk ikke uploader noget til dig. Det er lidt synd, ikke? Eller ved jeg faktisk ikke. Jeg sidder lidt overvejer, om vi først skal ses igen onsdag den 17. Jeg tror nok, det er onsdag den 17. august. Åh, oh, jeg har en 7. i 7. i dag. Det er mandag den 17. mandag den 19. Jamen, så lad os sige onsdag den 12. Jeg overvejer lidt at holde ferie til onsdag den 12. Og så ses vi først der, når jeg uploader igen. Det har jeg overvejet i hvert fald. Og hvis det endelig er, jeg uploader, så er det fordi, jeg tænker, at det var vigtigt for dig at vide, eller det var spændende for dig at se. Så vil jeg bare lægge YouTube på hylden, og så vil jeg slappe af. Det tror jeg faktisk, jeg vil. Kan du have en rigtig god sommerferie? Så holder jeg også sommerferie. Så ses vi den 12. august. Hold den flyvende, og have en god sommerferie, og have det godt. Så ses vi. Hej! Jeg mener det. Det er helt seriøst. Ha' en god sommerferie. Okay. Og pas på dig selv. Og hold den flyvende. Okay.